Gennem tiden der har vi ledere, frivillige og bestyrelsesmedlemmer stået på skuldrene af hinanden. Vi har bygget videre på hinandens arbejde, styrket hinanden og skabt det solide fundament, som Sønderborg Kvinder- og Krisecenter står på i dag. Vores fælles indsats har gjort centret til det trygge sted, det er blevet for utallige kvinder og deres børn gennem årene. Det er dybt professionelle ansatte, vi har her på stedet i Sønderborg. Det er en dygtig og dedikeret bestyrelse. Og det er simpelthen så mange frivillige, der gennem årene har taget ansvar og været med til at gøre en forskel. I frivillige er ikke mindst med til at løfte en kæmpe samfundsopgave, som I ikke får noget for, men som I gør. Og I møder op hver aften, I møder op hver weekend, I møder op på alle søndage og helligdage. Og I er der, og I tager ansvar. Og jeg synes, vi skal give en hånd til de frivillige. I 25-30 år kunne man ikke sige Sønderborg Krisecenter, uden også at sige Ruth Malle, som kom i 91, og som var i mange, mange år drivkraften i det her krisecenter. Hun var også en af ildsjælene bag 8. marts arrangementet, Kvindekomiteen, som hun også fik mig involveret i. Jeg var også med i en del år, blandt andet sammen med Ellen Tranes. Og så har jeg de sidste mange år også undervist i det her forløb, som Ruth Malle fik startet med. De skulle lære noget om tavshedspligt, blandt andet. Og det underviser jeg stadigvæk i til de nye frivillige her. Men uanset hvad jeg har lavet, så har jeg altid mødt engagerede, dygtige kvinder, som alle sammen har gjort en kæmpe indsats, og som giver mig tro på, at krisecentret her også en dag holder 80-års fødselsdag, selvom jeg selvfølgelig håber på, at det bliver overflødigt en dag. Men uden alle de frivillige, uden sponsorerne, uden alle dem, der knokler, så var der heller ikke et Sønderborg Kvinde- og Krisecenter. Og indsatsen kan ikke kun løftes af frivillige. Og derfor er der også nødt til at være en diskussion om, hvad basisbevillingerne er. Både lokalt, men også nationalt. Fordi den her opgave går ikke væk. Den her opgave er vokset, den er ikke blevet mindre de senere år. Tak også til alle jer gæster og alle vores samarbejdspartnere, som på forskellige vis har støttet os gennem årene. Jeres støtte, både moralsk, via vidensdeling, fælles løft af opgaver og økonomisk, har været afgørende for vores evne til at udvikle os og fortsætte vores vigtige arbejde.